Jeg kommer lige fra stranden af. Jeg er nu kommet til skoven. Forestil dig lige, hvilken duft der er her i skoven. Med alt det nyfældede træ, der ligger her omkring. Og der står stadigvæk nogle nåletræer. Det er nåletræer, der er fældet her. Forestil dig lige nu duften fra alle disse nåletræer. Luk øjnene. Gå ind i dig selv. Slip alle tankerne. Virkelig bare fokusere på dig og det du mærker inde i dig. Forestil dig så samtidig, at du er i en nåleskov. Forestil dig den duft, der er fra alle nåletræerne. Forestil dig, hvis du havde taget sådan en kvist fra et nåletræ i hånden og nullerede lidt på nålene. Hvilken duft du så vil opleve. Mærk denne duft. Sans den helt ind i dig. Og mærk, hvilken energi det tilfører din krop. At du mærker den duft inde i dig. Mærk lige, hvad gør det ved dig? Tag dybe indåndinger. Og vær med nålenes duft. Slip alle dine tanker. Fornem duften fra nålene. Og mærk den duft breder sig ud i hele din krop. Hvis du synes, at duften bliver lidt svag, så forestil dig igen, at du tager kvisten fra nåletræet i dine hænder og nuller lidt på nålene. Og mærk så igen, hvordan duften breder sig omkring dig. Tag dybe vejrtrækninger, hvor du ånder helt ned i bunden af maven, samtidig med at du sanser duften fra nåletræerne. Slip alle spændinger, der måtte være i din krop. Og mærk, at solen skinner på dig. Der er varmt, der er stille. Måske hører du fuglene. Måske hører du endda nogle bier, der summer omkring os lige nu. Mærk duften fra nåletræerne. Mærk solen, der varmer hele din krop igennem. Mærk, hvordan du fylder dig selv med energi og skaber kontakt til den, du er inderst inde, når du tager dybe vejrtrækninger helt ned i bunden af maven. Mærk, hvordan du lader dig selv op, når du tillader dig at have fuld opmærksomhed bare på dig, på din krop, på det du sanser. Bliv siddende et øjeblik. Og vær opmærksom på, hvad du hører af lyde. Måske kan du høre en kirkeklokke. Måske hører du fugle. Måske hører du min stemme. Tillad dig at høre alle lydene. Virkelig være nysgerrig på at høre alle lyde.
Og fokuser så ind igen på slip lydene og alene. Fornem duften fra nåletræet. Samtidig med at du mærker, solen varmer din krop. Tag et smil om munden og mærk, hvordan du smiler til dig selv. Og skaber en venlig stemning inde i dig. Venlighed over for dig selv. Forbered dig igen på at vende tilbage med fuld opmærksomhed. Så skab nu kontakt til at mærke hele din krop. Fingrene, tæerne, hele kroppen. Stræk kroppen langsomt igennem. Blidt og langsomt. Og drej kroppen let. Og i takt med, at du er klar til det, åbner du øjnene og retter igen opmærksomheden tilbage til det, du har brug for at være i gang med lige nu. Jeg ønsker dig en god dag.